Hej alle sammen, så er det blevet tid til at filme mine 5 favoritter for december måned. Ja, skal vi ikke bare komme i gang? Der er faktisk sært nok, at der er mest en dels mode ting den her måned. Altså det er jo ikke fordi jeg ikke har brugt beauty ting, det er bare... Det var det, der ligesom faldt mig ind. Det har jo været jul og nytår, så ja, det bærer det også lidt præg af, at det er nogle lidt festlige ting. Og så er der også en julegave. Så ja, skal vi ikke starte med den min julegave? Eller, det er jo ikke fordi, jeg kun har fået én, men den bedste julegave, jeg har fået, som var en virkelig stor overraskelse, det er den julegave, jeg har fået af min kæreste. Og det er det her ur fra IVC, som åbenbart er... Det er et godt ur. Altså, jeg er ikke en urnørd, det er min kæreste. Men IVC er åbenbart et ret godt mærke. Det betyder i hvert fald, at jeg ikke får nogen fødselsdagsgave eller julegave de næste 2 år, har min kæreste sagt. Så ja. Det er sådan et herreagtigt ur. Meget enkelt. Med... Så nu kan jeg ikke se, hvor godt I kan se det. Jeg prøver måske lige at lave sådan en lille... Klip ind, hvor I kan se det bedre. Men det viser bare, hvor godt her kæreste kender mig, fordi det er stålhus, hvilket jeg foretrækker. Så er det med streger, og ikke tal eller romertal, hvilket jeg også foretrækker. Og så har jeg nemlig længe drømt om den her pink rem, som er sådan en limited edition fra Ole Mathisen. Og det sørger han også for at få på, så det er bare en virkelig, virkelig, en virkelig, virkelig fin gave. Jeg blev virkelig overrasket. Yeah. Men altså, er det ikke de bedste gaver, man får, som ligesom overrasker en, men som alligevel bare sådan er så meget mig? Ja, så det var en rigtig dejlig gave. Det næste par ting, skal vi ikke fortsætte lidt sådan i modesporet? Næste ting er den her sindssyge paljet trøje, sådan med turtleneck, som I nok kan se, og lange ærme. Den er fra, jeg har købt den på Nelly, og det er fra deres mærke, der hedder Notion 1.3 eller 1.3, eller hvad det man nu vil sige det. Som I skal se, så er den rigtig, rigtig glimtende. Jeg synes faktisk også godt, at man sagtens kan bruge den til hverdag. Du ved, jeg har haft den på under strik, grov strik. Man kunne sagtens sikkert også have den på under den her sweatshirt. Den har jeg bare gået rigtig meget med til både hverdag og fest. Og det er en billigere version af den, Malene Biver har lavet. Den, Malene Biver lavede, kostede sådan... 3.000 kroner, og det kommer jeg altså ikke til at give for sådan en her. Og jeg tror, at den her engang kostede 300 kroner, så der kan man sgu bede mere. Kan man det? Det vil jeg i hvert fald ikke mene. Den næste ting er også noget tøj. Det er den her virkelig, virkelig flotte kjole fra Ganni. Det er lidt svært at vise det hele her, men som I måske kan se her, så har den sådan en, den kan bindes her, så den har sådan en rigtig flot drapering, og printet er jo bare så flot. Virkelig, virkelig flot print. I sådan grå og pink, og sådan næsten grå og pink, og så er det gerne det samme. Man kan sagtens tage den på nu her til vinter med en turtleneck under nogle strømbukser, men det er også helt klart en kjole, man kommer til at, vil komme til at bruge til forår og sommer. Jeg havde den på juleaften. Der var den et hit, fordi man kunne spise rigtig meget, og så kunne man simpelthen løfte med den her Italien, ikke? Det var super smart. Næste ting er en beauty ting, det er en lidt mere festlig ting. Og det er de her falske øjenvipper fra MAC. Vi er så heldige på mit arbejde, at der kommer nogle make-up artister fra MAC og lægger make-up på os inden julefrokosten. Og der puttede den virkelig dygtige make-up artist de her falske øjenvipper på mig. Altså det er ikke fordi, at falske øjenvipper er fremmed for mig, men jeg plejer altid at tage, du ved,
the full strip, altså hele. Så det var faktisk den første gang, jeg prøvede sådan nogle halve, og de var bare så flotte. De sådan gav sådan lige en definition yderst, så det ligesom forlængede øjet, hvilket jeg synes var virkelig, virkelig flot. Max øjenvipper er også bare super gode. Hvis man passer ordentligt på dem, kan man bruge dem flere gange. Hvilket jeg er helt vild med. Jeg synes tit, at nogle af de billigere mærker, dem kan man altså kun bruge én gang, og så er de sådan helt scrunchet sammen og ødelagt. Så MAC kan jeg helt klart anbefale, og de laver nemlig de her flotte halve nogle. Det sidste produkt er et hårprodukt, og grund til, at jeg var sådan helt, det er, hvordan er det nu lige, man udtaler det? Og det er faktisk egentlig pinligt, fordi jeg har været til pressemøde med dem og alt muligt. Davines. Det er et italiensk mærke, så jeg tror ikke, det er Davin. Det er Davines. Som er, ja, som jeg har sagt, et italiensk hårmærke, som jeg for nylig er blevet sådan introduceret til. Og jeg har især taget deres Hair Shield til mig. Det er sådan en varmebeskyttende spray. Jeg føntager mit hår hver dag, og nogle gange glatter jeg det også. Og det slider altså virkelig meget på håret. Og den her spray man jo bare i, inden man går i gang med varmen. Og den beskytter op til 230 grader. Og den er virkelig, den dufter virkelig dejligt, men ikke sådan totalt overvældende. Jeg kan virkelig godt lide deres emballage, som er sådan helt enkel og stilfuld. Der er ikke nogen parabiner, hvis man går op i det. Og jeg synes egentlig, ligesom filosofien bag brandet er virkelig, virkelig sympatisk. Den her er fra deres sådan, de har forskellige serier hos Davines. Og den her er sådan noget med, hvor de bruger ingredienser fra lokale sådan landbrug i Italien. Og den her er f.eks. med lentil seed extract. Det må være en eller anden linsealløg. Så de støtter ligesom lokal landbrug, hedder det. Og så er deres emballage også sådan miljøvenligt, altså det er sådan, det er ikke sådan CO2-forurenende. Og det synes jeg egentlig, det er egentlig et super godt budskab. Nå, kom vi virkelig igennem alle tingene da? Åh nej, jeg håber ikke, der er for meget modlys. Jeg tænkte, nej, hvor er det flot at filme her. Og så brager solen bare ned. Der er mit nye ur fra IVC. Der er den her trøje fra Notion 1.3. Der er den her kjole fra Jenny. Den er virkelig flot. Så er der de her halve falske øjenvipper fra MAC. Og Melo Hair Shield fra Davines. Der var mine 5 favoritter. Nu håber jeg ikke solskinnet ødelagde det hele. Jeg tænkte bare, at jeg ville prøve at filme et nyt sted. Det skulle jeg måske ikke have prøvet. Men ha' det rigtig godt, til vi ses igen. Hej!